Jeg er klar. Okay, professionelle YouTuber. Ja, ja. Han har klappet. Klap igen. Jeg klapper igen, fordi Robin han bad om det. Og så skal du også dreje rundt om dig selv tre gange. Ellers så kan vi ikke synge derude. Og så skal du være totalt rundt på gulvet og sådan noget der imens. Skal jeg være på gulvet imens? Ja. Ja. Jeg er bange for, at du tager det her med i videoen. Yeah. Og jeg har en hund her under bordet, der er meget forvirret over, hvorfor det er, at jeg lige pludselig rejser mig op og drejer rundt om mig selv og alt muligt. Oh, hej folkens! Oh, hej folkens! Oh, hej folkens. Velkommen til Golded, som Sami ville sige. Golded! Det er Golded. Det her er Golded, og det her, det er... Nej, jeg er allerede kommet til at trykke! Wow, så er det okay. Det er flot, søde. Du sidder så godt der, det må jeg sige. Jeg er imponeret over det. Det er den fulde golfer. Det er den fulde golfer, hedder den her map her. Ja, den fulde golfer. Ja. Og så har vi Sami, der står i vejen. Og hvis den er dårlig, så blamer vi Sviske. Og som I kan høre, så har vi også den tredje person med. Nå, har vi det? Og det er mig. Tog sgu da a collision på, fordi jeg havde tænkt mig, at jeg gjorde ind i det. Ja, det er den. Oh. Jeg har ikke oplevet golfspil uden collision. Ja, okay. Det. Hej. Åh, den der regnbuestråle sej. Ja, ikke, ikke. Hey! Bunny! Jeg er fuld Robin. Jeg er fuld. han er fuld Robin. Okay, børner, moralen her i dag, det er bare fordi, der man er fuld, så skal man ikke bruge det som undskyldning til at ramme hinandens kugler. Præcis. Okay? Nej. Tag det med jer til fremtiden. Ja, tag det med jer. Det er de vise ord. Hvad er det her? Punch him in the face? Nå, nej, det er scenario time, og det er, at dørmanden vil gerne bede om dit ID. Hvad gør du? You can ID these nuts. Okay. Skal man slå ham i ansigtet? Jo, det var måske ikke den rigtige vej. Det var det der med, at jeg skulle slå ham i ansigtet, det er altså godt nok svært. Ej, jeg ved da, jeg prøver også at... Jeg giver min rigtige ID. Okay, min rigtige ID, det var åbenbart godt nok. Prøv, jeg vil bare jorde ham i ansigtet, må jeg godt få lov til det? Jeg vil også gerne prøve at jorde ham i ansigtet, men det var ikke nemt. Hvorfor vil I jorde ham i ansigtet? Hvorfor ikke? Du vil have dit ID? Prøv, der er en grund til, at kvinder lever længere end mænd, okay? Hallo, Hvor er det grimt ansigt? Hvorfor har du den mest default bold? Det ved jeg ikke, det plejer at være lilla. Ja, yeah, sådan det er. Det føles lidt som default things. Default these nuts. Default these nuts. Okay, come take a seat. Vent, hvad? Come take a seat. Hvor ryger man hen? Nå, man skal bare have et sæde. Vi skal bare finde et sæde. Ej, fald. Nå, det er jo fordi, vi er på bar. Ja, på præcis. Bar. Vi er kuglen er fuld. Jeg sidder i et par. Jeg fik et par. Jeg har også et par, du. Så, jeg sidder rigtig godt her. Der skulle du ikke op, lille fjolle. Vi sidder rigtig fint lige nu. Kan du så komme over og finde et rigtigt sted? Du skal sætte dig ned. Jamen, jeg kan ikke finde et sted at være. Ej, røv! Du skal placere din røv et godt sted, så. Sådan der. Og så faldt du derned. Det var da ikke så godt. Så faldt ballerne ned. Lasse er parkeret. Hvorfor er der sådan der kran i baggrunden? Hvorfor en drink vil du have? Det skulle lige være en cold cola. Kold cola? Okay, birdie. En kold cola. Jeg fik også en birdie. Fik du også en lille fugl? Jeg skulle også drikke en lille birdie. Ej. Hvordan? Problemet er, hvis jeg klikker R, så resetter min bold fuldstændig. Det er F for at gå tilbage til der, hvor du var. Du blev skæmt, dude. Den skulle være hot, den der. Det er en lorte bane, du har valgt. Yeah. Jeg vil bare gerne have en kold cola. Er det for meget bedre? det må bare blive dansk vand. Beerpong, anyone? Beerpong! Vi står på hver sin side. Robin snuder. What? Hvor skulle man have? Jeg kunne så ikke se, hvor man skulle... Du skal lave beerpong. Du skal over i du skal ned i kruset. Du skal over i krusene foran på den anden side. Nej, så det... Var det ikke der? Nej, det er ikke sådan, man spiller beerpong. Må man bounce? Ja, det må man godt. Det må man godt. Jeg kaldte det faktisk rigtig beerpong. Hvor er det nice. there we go. Nej, det er jo ikke god til! Beerpong, i virkeligheden, det er skidesjovt spillet. Problemet er bare, at de mennesker, der ofte gerne vil spille imod en, de der totalt no-lifers, som det er, der har deres eget beerpong-sæt derhjemme på deres værelse, og de træner hver eneste aften. Altså, det er sådan noget med... Det, altså, der er jo for... Der er en...
Der er 6 krus, der du skal ramme ned i, og de bruger 6 kast på at ramme alle sammen. Ja, altså. Fik den. Jeg kan bare huske de gange, vi har gjort det, og at vi bare endte med nærmest at gå og slå hinanden ihjel. Gode minder, gode minder. Good times, good times. Oh, hvor skulle vi hen? Nå, oh, vi skal sådan lidt. Nå, men så var det op. Det var da en nem lille... Men vent! Oh my god. Det var alt for tæt på det der. Du snyder i dag? Det var alt for tæt på det der. Jeg husker det slet ikke som om, at du plejede at være så god til... Jeg husker det ikke som om, du plejede at snyde. Nej, jeg husker nemlig heller ikke, at du plejede at være så god. Jeg plejer heller ikke at snyde. Jeg plejer bare at være rigtig god til det, jeg spiller. Se! Nej! Lies. Så svisk. Det var ikke så godt. Vi fik ikke engang nogen boogie triple birdie. Mechanical boat ride. Det sagde godt det der over. Åh nej, hvad er det her? Er det her roulette? Åh, det må det være. Det må være roulette-spillet. Wow. Jeg skulle lige så sige, det er ikke så galt, men åh nej, man bliver skubbet. Åh nej. Ikke skub mig. Okay, og så? Jeg fik den! Ja, så kan I lære det. Lidt mere! Det er puha! I snyder. Vi snyder ikke! Sådan der. I så det selv, fanget i 4K, no cheat. Jeg går lige den der mechanical boat ride derovre. Det gør du bare. Scenario time. Du møder en varm kylling. En varm kylling. en lækker damelade. En varm kylling. Brug din bedste pick-up line. Okay, jeg så lige... Der er nogle af dem, der er meget søde børnere. Ja, det er sådan noget, du ved. Kan vi ikke sige dem på en pæn måde? Har du et plaster? Fordi jeg er lige faldet for dig. Du ved sådan, og det er meget søde. Ja, det er meget søde. Så lidt... Og hvis du var en bussemand, så vil jeg pille dig først. Ej, det var venner så om. Så nogle af de andre... Ja, det er... Min hund er lige død. Kan jeg begrave den i din baghave? Okay. Men snød du, eller hvad? Nej. Er det den? Det var det måske ikke. Nej, I skal ikke snyde. I skal ikke vælge det samme som mig. Find en anden pick-up line. Jamen, jeg går original til min pick-up line. I stjæler min Riz, altså. Ej, kan vi ikke snakke om, at Robin ved, hvad Riz betyder? Ja, Robin, vil du ikke... Da du blev spurgt om, hvad Riz spillede, var for vi noget? Vi sad og spillede Ford. Og så begyndte Sam at spørge om, hvad Riz var, og så forstod jeg, jamen det nej, er Riz. Nej, Riz! Jeg sagde Riz! Jeg troede, hun mente sådan som genoplivning, du ved, Resurrection. Så sådan, det betyder genoplivning, Resurrection. Og så sidder jeg bare og mobber mig med, at jeg ikke ved det. Jeg har aldrig hørt nogen sige Riz før. Der er da ikke nogen, der siger Riz. The Riz, jo. Nej, Riz er da mærkeligt. Jo. Robin, du er The Rizzler. Prøv lige, nej. Hold op. Jo. Nej. Hold da. Hvad så, Riz? Okay, hop ned i kommentarfeltet. Hvem synes I, der har mest Riz? Er det Robin the Rizzler? Okay, det synes jeg faktisk er et godt dagens spørgsmål. Ja, det er dagens spørgsmål. Hvem har mest Riz? Vi skal lige ud her! Hvad? The restroom! Hvad? Hvad udfordring? Sådan der. Hvad var det der? Jeg ved det ikke. Det er direkte ud i pissoiret. Sådan der. Er det dart? Nej. Ja, dart! Vi skal ramme bullseye. Det lyder svært. What? Jeg er ramt! Hvad? Du er sindssygt. Jo! Du er en gamer. Gamer! Gamer moment! Ja! Victory Royale! Kom nu! Nå, sådan der. Okay, I'll take it. Okay. Det er jo snud her på sidste pladsen. Hvad sker der? Det er ikke sådan en Riz. Scenario-tid. Okay. Hvordan oversætter vi den her? Du slog på min kæreste tidligere. Jeg vil slå dig ihjel. prøv, vi har virkelig bare engelsk A-niveau her. Bro, du slog på min kæreste tidligere. Okay, du lagde an på min kæreste tidligere. Jeg har tænkt mig at nok dig. Bro, hvad er tænkt at gøre? Du kan undskylde og overgive dig, eller kæmpe mod ham. Hvad vil vi gøre i den her, det her scenarie? Nå, Robin han er allerede... Han har bare kæmpet mod ham! Ja, vi jeg skal ikke snyde! Så tager Robin, du snyder også ved at stjæle min wrist, okay? Okay. Okay, den anden var i hvert fald ikke svaret, fordi der fik man bare et svar tilbage. Du skal se, du kan prøve at se, om du kan skyde ham. Skal vi skyde ham? Du kan også skyde ham ned i...
Det er det samme, wow. I går efter, okay. Det er honestly også mere effektivt, yeah. Let me be honest. Det er ikke det mechanical bolt, det er det mechanical boat. Det var noget med due to budget cuts, altså på grund af... fordi der var et lavt budget, så var der ikke lige tid til at lave en mekanisk styr, så for der var det en mekanisk båd. Mekanisk båd? Same. Okay. Bro på, mand. Jo. Selv Lucky hernede på mit facecam, han er også glad. Er du ikke Lucky? Yeah. Ja, nu smiler han. Hvordan? Okay, hvad er der svært siger man her? Okay, så væske før øl? Ja, væske. Væske? Det er... She's not wrong. Det er teknisk set, er det. Hvad er liquor? Væske. Licorice. Disse billeder burde matche. Okay, den hørte du åbenbart som lækker, så i stedet for der er det en sang af Nick og Jay, der udkom i... Du får lækker! Lækker! Oh. Lækker for øl! Godt. Kan I en af jer bestemme jer? Nej, lad nu være med at snyde mig! Eller lad være med at kopiere mig, hedder det. Jeg tager den anden. Den der. Det tager jeg. Ej, skulle man også have taget. Yay! Perfekt. Oh. Se, problemet var så lidt, at jeg failede mit skud. Du failede dit skud? Jeg har også brugt 3 skud på at komme ned i det hul, samme kom ned i. Har du brugt 3? Ja. Jeg missede. Nej, nu er jeg kommet... Nu er jeg kommet til et eller andet minigame, hvor... Men du kommer til et toilet? Når du skal kaste op? Man skal ramme toilettet. Og du kaster op? Nå. No. Så lader vi bare på gulvet i stedet for. Storage! What's in here? Hvad er der inde her? Wow. Abandon hope, ye who enter. Ye who enter. Hvilken vej skal vi... Okay, jeg tager den samme vej, som jeg er. Jeg ved ikke, hvad der er bedst. Jeg ved ikke, hvad for vej der er. Riz. Resurrection. Resurrection sickness, World of Warcraft. Yeah. Resurrection sickness. Jeg gider ikke gå tilbage. Jeg tager bare rest sickness og durability damage. Ej, jo. Jeg håber det lige, at det var, at jeg kunne smack dig ind sammen. Ja, det er overhovedet en ting længere i din moderne WoW, det ved jeg slet ikke. Hvis der er nogen, der spiller det moderne WoW, please enlighten us. Hvad er det der for noget? Og jeg nåede ikke at læse, hvad der står! Vi bliver åbenbart ved med at presse os fremad i håb om at kunne rate barns pengeapparat. Nå, nice! Eller, du ved, kassen. Så jeg tror, vi prøver at stjæle pengene fra... vi prøver at stjæle deres penge. Og så prøver vi at stikke af nu? GTA. Fuld GTA. I see. Så står der, behold, you found the treasure, dog. Du har fuld skatten. Yeah. Det kan jeg godt lide. Nej! Det var ikke så godt, syd. Ej, røv, okay. Okay, jeg tager den lige så stille. Lige så stille. Jeg skal noget treasure. Resurrection. Look, it's a treasure! Ja, jeg klarer det! Var der æg i den? Hvad, der er æg i den? Der er æg i den. Æg. Hvorfor? Jeg håber, de kogte. Nej! Hvorfor ikke? Ej, hvad er det for noget? Så holder de længere. Jeg håber, det er påske, ikke? Påske. Kom, ej, det er... Jeg håber, det bliver kvalt, Robin. Elris. Jo! Det er okay, det kan godt være, der kun er 2 huller tilbage, og jeg er 13 skud bagud. But I will do it. Okay, så nu går du, vi ud. Du prøver at komme ud med dit guld. Og slippe fri. Og slippe ud til friheden. Så vi stikker af nu? Ja. Men så opdager vi. Punktum, punktum, punktum. Uh-oh. Er det et forsvind? Hvad opdager vi? Men hvad? What? What? Ja. Jeg vil også gerne sige what mere. What? Jeg havde for meget fart på. Hvad? Nå, jeg fik den. Jeg røg ud på grund af det. Jeg røg igen. You were actually dreaming. You're passed out drunk. Okay, så i virkeligheden der drømte vi bare. Og vi er åbenbart. Vi er åbenbart gået kolde, fordi vi har drukket for meget. Okay, scenario time. Så nu har vi dørmanden endnu en gang. Robin, du dørmanden. Hvad siger han? Hvad siger han, Sisk? Det går op til dig. Sir, du har haft nok i dag. Det er tid før dig at gå hjem. Okay, fint eller... NEJ! NEJ! Dunge bare skovler ind! Han er ikke engang et valg!
Vi gode rollemodeller vil bare sige, nej! Nej! Herre, du burde virkelig stoppe med at drikke her i aften. Og så kan han enten sige, ja, du har ret, jeg smutter nu, eller... Eller man kan sige... Det har jeg ikke lyst til, herre. Det har jeg ikke lyst til. Nej, nej. Det har jeg ikke lyst til, herre. Jeg vil respektfuldt sige nej. Så står der, herre, er jeg nødt til at ringe efter politiet, sådan så der, at de sørger for at trække dig væk herfra? Så kan man sige, okay, fint, du behøver ikke ringe efter politiet, eller så siger du... Jeg elsker politiet. Jeg elsker politiet, ja. Jeg elsker politiet, sådan der. Åh, oh, nej. Good job, dumbass. Ja, nu røg vi i fængsel. No. Du røg i spjældet. Hvad sker der så nu? Jeg tror bare... Nå. Okay, vi må ikke sige, at vi elsker politiet. Sådan der. Jeg har forstået det. Shout out til politibetjent. Politibetjent? Nej. Åh, jeg har fået sombrero! Jeg har fået argentinske flag. Jeg har fået burgerhat. Og burgerhatten er også sej. Det har du nok brug for efter sådan en omgang her på det her, den her bar her. Yeah. Hvad er det her for en bane? Jeg tror, vi skulle spille golf, ikke drunken gameplay. Jeg vidste ikke, hvad det var, at jeg forventede med den her map her, men Det var mærkeligt. Det synes jeg også, vi har. Det var meget mærkeligt, men meget underholdende på en underlig måde. Så så ved I, hvad I kommer til at opleve, når I bliver ældre derude, folken. Hvad har vi lært i dag? Vær sød og ordentlig mod dommene. De har også følelser. Ja. Præcis. Ellers så taber du i golfet. Præcis. Ja. Det er moralen med det. Det er moralen på den her opgave. Men vi vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med i golfet. Og selvfølgelig også rigtig mange tak for Lasse for at have lyst til at join med i Drunk Golfit, eller hvad man kan kalde det. Drunk Golded, ja. Golded. Hold det op. Ja. Det var den en gang. Golded, ja. Og ved I hvad, hvis det er, I synes, det her var skide sjovt, og I vil gerne se flere Golfit-videoer, ikke? Så ved jeg, at der er masser af dem, faktisk. Både inde her på Robin Sams, men også på Lasses kanal, der har vi sygt mange Golfit-videoer, egentlig, i det gennem en lang løb. Så der kan I også gå ind og kigge, hvis det er, I synes, det her var skide sjovt, og I ikke vil gå glip af flere af dem. Og ellers, så husk at like og subscribe, så I ikke går glip af vores video, okay? Ja, præcis. Og så husk at skrive, hvem der har mest riz. Og skrive, hvem der har mest riz. Og så vil vi egentlig bare sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så har været. Og ja, bye bye!